Folkens, velkommen tilbage på kanalen. Say what? Nej, men den her video, det bliver en tutorial på, hvordan jeg laver these brows and fleek. Og hvordan jeg laver this winged eyeliner. Jeg kan ikke se den. Så okay, det var så min brow del. Og nu kommer min eyeliner del. Det var så alt for den her video. Jeg håber, I har nydt den. Håber, at den var mega dejlig og alt sådan noget. Så yes, indtil næste gang. Så have et færdigt liv. Og ikke noget, jeg vil gøre, fordi det er dumt. Så vi sovs.